Ja, jeg står her med Trine Østergaard, og I har lige tabt et drama af dimensioner, og ja, det kunne jo gå begge veje, men desværre pegede pilen ned, der skulle jo findes en vinder. Ja, altså, det var en utrolig hård kamp, og Rumænien kommer med en hel masse fysik, som vi egentlig godt vidste på forhånd, men vi får lidt problemer med at holde dem i deres mand-mand-spil, og så spiller Neargo bare en brandkamp. Man er utrolig skuffet og ked af det lige nu, for jeg synes egentlig, vi kæmper rigtig godt hele kampen igennem. Ja, netop Neargo, hun løber bare igennem næsten efter behag. I havde ikke noget middel til at stoppe hende? Jamen, jeg synes egentlig, Fisker dækker hende rigtig fint i mandsopdækning. Det synes jeg, det fungerer rigtig fint det meste af tiden, hvor hun gør det. Derfor har vi holdt hende lidt mere ude, end vi gjorde i starten af kampen. Faktisk hele kampen, så halser I efter. I ikke foran på noget tidspunkt, før I forlænger spilletid. Er det også en psykisk barriere hele tiden at skulle kravle op af, frem for at skulle forsvare en føring? Altså, det er jo klart, at man vil altid gerne starte en kamp bedst muligt og komme bedst fra start. Så i starten af kampen er det jo lidt træls, at man hele tiden skal hente de mål. Men man ved også godt, hvor lang en håndboldkamp er, og at tingene hurtigt kan vende. Hvis man bare har 5 dårlige minutter, så kan man nå at hente mange mål på det. Og jeg synes, vi kæmper godt hele kampen igennem, og vi spiller rigtig fint i angrebsspillet til sidst også, i den afgørende fase. Og så synes jeg bare, vi er uheldige med de score, taler allersidst. Og nu er der så en hviledag i morgen, og så skal I hanke op til noget, som nok ikke er særlig sjovt, placeringen fra 5 til 8. Hvordan hanker man op i den? Jamen, nu skal vi først lige sluge den her. Det bliver rimelig svært, tror jeg, fordi at det er aldrig sjovt at tabe i sådan en kulisse her. Man vil gerne have været længere med. Det bliver utroligt svært, men sådan er det her, og vi skal bare videre. Og så må vi tage kampen mod Montenegro, når den kommer. Ja, Montenegro har I jo tabt til før, men har sluttet anden halvleg godt mod dem, så der må være lidt at tage med til den kamp. Ja, det tænker jeg. Vi skal selvfølgelig se på dem igen og se, hvad vi gjorde af gode ting i sidste kamp mod dem, og så må vi tage det, som det kommer. Godt, men i hvert fald, I spillede en fantastisk kamp. Pilen peger desværre nedad, men i hvert fald held og lykke med de resterende 2 kampe. Tak skal du have. Ja, Mette Gravholt, I har spillet et drama af en kamp og røget ud forlænget, og så alligevel til sidst scorer de i få sekunder før tid og vinder kampen. En umiddelbar kommentar, som du har lige nu? Jeg er bare træt af det. Jeg er ked af det og træt af det, og synes egentlig, at vi lige så godt kunne have vundet, som de kunne, men sådan skulle det ikke være i dag. I kommer sådan lidt bagefter hele vejen fra start. Altså, I får ikke rigtig fat, og I ikke foran på noget tidspunkt før I forlænger, hvor I lige kommer foran en enkelt gang. Er det sådan lidt op ad bakke hele vejen? Ja, altså den base, vi har haft i mange kampe med forsvaret, hvor vi føler lidt, at vi skal egentlig bare score mål, så skal det nok gå. Den har vi ikke i dag. Neargo er simpelthen bare så god, og hun er svær at styre, og i dag var hun helt umulig. Ja, fordi det virker indimellem, som om lige når rumænernes angrebsspil var lidt for krampet, så løb hun faktisk bare igennem, og I havde ikke haft noget middel til det. Det tror jeg, at I prøvede forskellige kombinationer. Ja, det har du ret i. Nu er der så en hviledag i morgen, nok ikke den sjoveste af slagsen. Og så skal I spille 2 kampe om placeringen fra 5 til 8 for at få det på plads. Hvordan forbereder sig man til sådan nogle kampe, når man nu er så skuffet? Det gør man i hvert fald ikke lige nu. Vi skal have lov til at være skuffet både i dag og i morgen, og så må vi sætte os op til de andre kampe, fordi jeg ved ikke, om det har betydning for OL-fald. Det finder vi ud af. Hvis de har det, så er de selvfølgelig lige så vigtige som alt muligt andet. Godt, men i hvert fald endnu en gang tak for en flot kamp, selvom pilen desværre pegede nedad. Tak skal du have.